Der var Nell der. Jeg er også blevet nervøs over vores, fordi jeg har udnævnt Eddie, som jeg har rent faktisk ikke med til det. Det er så sindssygt.
må du komme herud. Kan du sige lidt om, hvordan det her indefodbold i Odense kan starte? Ja, det var mig og en kammerat, som spillede på et hold, der hedder Goal Station. Vi tog rundt om i landet og spillede med os. Så tænkte vi, at vi ville lave os eget, og så var Odense halen det første blod. Så er vi på 16-0, og ja, for to år siden, hvor vi startede der, der var vi kun på 12-hold, så det er fremhævende. Ja, det er bare fremhævende. Der kom mange flere tilskuere, men vi har også begyndt at reklamere bedre med det på Facebook og få det længere ud. Ja. Så er der også kommet en del for Odense herrestævne, så det er primært. Nej, så vi overvejer, hvis der kommer flere tilslutninger og udvide det til både Old Boys og damefodbold også, hvis der kommer flere. Jeg håber på at kunne gå ramme 20 hold. Tilslutningen har været til det, men vi har ikke haft nok tid til at arrangere i år, fordi tilslutningen kom så sent. De første tre kampe, så vi videre til mellembyen. Jeg vil sige tak, fordi du lige har lyst til at stille op af i pausen. Det var sådan. Tak.